Oh, hej. Vi forsøger jo for tiden at fremstille noget mere klimavenlig vin. Og for at for alvor kunne udtale os om, og hvorfor sådan en vin skulle være mere klimavenlig, så skal vi kigge en lille smule på carbonkredsløbet. Og derfor har jeg taget carbonkredsløbet med i dag. Det kaldes også nogle gange for kulstofkredsløbet. Men jeg vil altså bruge navnet carbonkredsløbet det meste af tiden. Fordi det handler om grundstoffet carbon. Det bliver forkortet med et stort C, og hvis vi slår op i det periodiske system, så vil vi kunne finde carbon som grundstof nummer 6. Og det interesserer vi os altså særlig meget for i biologi. Og det gør vi, fordi alle de organismer, vi møder på jorden her, det kan være dyr og planter, det kan være nedbrydere, mikroorganismer, bakterier, svampe, de indeholder alle sammen det her grundstof carbon, også kaldet kulstof. Og udover det, så er der rigtig meget carbon i jorden, i de partikler, der er i jorden. Det kan være sand, og det kan være humuspartikler. Og der er rigtig meget carbon i atmosfæren, blandt andet i form af CO2. Vi har set på nogle forskellige forbindelser i biologien indtil videre. Det har været nogle kulhydrater, for eksempel glukose. Vi har set proteiner i form af enzymer. Det er et M. Enzymer. Ja, tak. Og vi har set en lille smule på fedt og noget arvemateriale, DNA. Og det, de har til fælles, de her forbindelser, det er altså, at de alle sammen indeholder carbon. Udover det har vi mødt alkohol, som vi håber at få fremstillet ved vores gæring. Og vi har også mødt kuldioxid, også kaldet karbondioxid, CO2. Og de indeholder også begge to grundstoffet carbon. Så C, det er altså gennemgående for alle de forbindelser, som livet består af. Hvis vi zoomer en lille smule ud, så har jeg prøvet at tage et billede med af jorden, eller i hvert fald udsnit af jorden. Og der skal vi se, hvad for nogle steder kan vi finde carbon. Og de steder, dem kalder vi for carbonpuljer. Det er altså forskellige lagre rundt om på jorden, hvor carbon findes. Og rigtig meget af jordens carbon, jordens kulstof, det findes simpelthen nede i jorden, i jordlagene. Vi har der 50-70 millioner gange 10 i 12. kilo carbon. Så langt det meste findes nede i jordlagene. Så har vi noget op i atmosfæren. Der har vi 740 gange 10 i 12. kilo kulstof. Så der er også en lille smule heroppe i atmosfæren, hovedsageligt i form af CO2. Så det er et andet sted, en anden pulje, hvor carbon kan findes. Så findes der noget carbon i biomasse, det vil sige levende planter og dyr på jorden. Terrestrisk, det betyder på jorden. Og der kan vi se, der er 550 gange 10 i 12. kilo carbon i den pulje. Noget af den her biomasse, det her levende dyr og planter, de dør jo en gang imellem, og det bliver så til dødt organisk carbon, som der også findes en portion af. Udover det, så er der også meget carbon i havet. Det meste opløst som forskellige partikler, men der findes altså også noget i dyr og planter i havet, og et par andre puljer. Og endelig så har vi måske ballademageren, vores gave og vores problem, som er det her fossil brændstof, det vil sige kul, olie, naturgas, som er forskellige carbonforbindelser, der ligger nede i jorden. 5.000 gange 10 i 12. kilo kulstof findes der cirka af det. Så det er altså de forskellige puljer af carbon, der findes på jorden. Men de ligger jo ikke bare stille, de her puljer. Carbon, det kan bevæge sig rundt imellem de forskellige puljer. For eksempel nogle af de levende dyr og planter, som vi havde her, jamen de kan nogle gange dø, og så vil de blive omdannet til dødt organisk kulstof. Og det døde organiske materiale her, ja, det rådner nogle gange. Det bliver nedbrudt af forskellige nedbrydere og mikroorganismer. Og så vil meget af det gå tilbage til atmosfæren og simpelthen blive til CO2. Så på den måde kan carbon bevæge sig rundt
imellem de forskellige puljer. Jeg kunne også tage noget af puljen her af fossil brændsel, og det kunne jeg pumpe op eller grave op, og så brænde af i min bil eller på et kraftvarmeværk, og så vil det blive til overvejende CO2. Så på den måde kunne jeg også flytte noget af puljen hernedefra op til atmosfærepuljen. De her bevægelser mellem puljerne, det kalder vi processer, og dem har jeg også taget et billede med af. Ja, det er sådan set samme billede, men her er processerne, eller nogle af processerne, tegnet ind, og så deres hastighed er også tegnet på. Og der er jo rigtig mange processer, så vi vil kigge specielt på nogle af dem. Noget af det, vi har kigget på indtil videre, det har været den her, der hedder fotosyntese. Så det er en proces, der bevæger karbon fra atmosfæren i form af CO2 og ned til planterne. Og her er det særligt planterne på jorden, vi kigger på. Og nogle af planterne kan blive spist af dyr, af planteædere, så de er medregnet i den her boks af biomasse. Men selve bevægelsen, selve processen fra atmosfære og ned til biomasse, den kalder vi altså fotosyntese, og den har en hastighed på 110 gange 10 i 12 kilo karbon per år. Så det er altså 110 per år, der flytter sig i den retning. Noget af det karbon, som ryger ind i biomassen, ja, det kan blive forbrændt igen i det, vi kalder respiration. Det er den her biologiske forbrænding, som organismerne laver for at få energi til formering og varme og signalering og den slags. Så det bliver altså forbrændt igen 50 gange 10 i 12 kilo karbon per år. Udover det kan vi se, at noget af biomassen her, den dør, og den ryger så ned til det døde organiske kulstof. Det er 60 per år. Og når det døde her, det bliver nedbrudt, ja, så ryger det tilbage til atmosfæren, og det er også ca. 60 gange 10 12 kilo karbon per år. Så hvis man kigger lidt godt efter, så vil man jo opdage, at jeg vælger en rød farve, at den hastighed, hvor karbon bliver optaget til fotosyntesen, ja, det svarer meget godt til den hastighed, hvor det også bliver afleveret. Hvis man lægger de 50 og de 60 sammen, så får man også 110. Så på den måde er der nogenlunde balance i den her biologiske del af systemet. Der bliver ikke ændret særlig meget på mængden af karbon i atmosfæren, når vi kigger på den biologiske del. Fordi der er cirka det samme, der bliver optaget og afgivet hvert år. Og lige sådan, hvis vi kigger her på havet, så er det også nogenlunde den samme mængde, der bliver afgivet og optaget hvert år. Så hastigheden den ene og den anden vej er nogenlunde lige stor. Så på den måde har indholdet af karbon, af CO2 specielt, været nogenlunde konstant i rigtig mange år. Fordi der er nogenlunde balance i det her system. Der hvor balladen opstår, er nok, at vi er begyndt at flytte noget af det puljen her, fossile brændstofpuljen, at vi er begyndt at flytte op til vores maskiner og brænde af, og det tilfører noget karbon til atmosfæren, noget CO2 til atmosfæren, som ikke har været i atmosfæren i rigtig mange år. Så det giver en lille stigning på 3 gange 10 i 12 kilo karbon per år. Det fossile brændsel her, det er selvfølgelig blevet dannet en gang for mange millioner år siden via fotosyntese. Men nu har det altså ligget dernede i jorden i mange millioner år og kommer først nu tilbage til atmosfæren. Alle de her mange processer, som der er mellem de forskellige puljer, ja, dem kalder vi samlet set for karbonkredsløbet eller kulstofkredsløbet, fordi man vil kunne se, at det er det samme karbon, der bliver genbrugt igen og igen. Nogle af processerne går meget hurtigt, så der er genbruget hurtigt. Det kan være den her fotosyntese og respirationen tilbage til atmosfæren. Det foregår meget, meget hurtigt inden for år, og nogle af processerne er meget langsomme. For eksempel kan det tage millioner af år at få dannet det her fossile brændstof. Og det kan så ryge tilbage til atmosfæren nu.
Men det er de samme carbon, der bliver genbrugt igen og igen. Der kommer ikke noget nyt carbon til jorden. Så derfor siger vi, at det er et kredsløb. Et carbon-kredsløb. Det, der driver kredsløbet, det er hele tiden energi fra solen. Det er solens energi, der driver de her kredsløb rundt. Og vi skal kigge lidt nærmere på, hvordan vores vin måske ikke bidrager til at give en stigning i indholdet af carbon i atmosfæren. Fordi det mener vi medfører global opvarmning og dermed nogle klimaforandringer, som vi ikke er super interesseret i. Men det skal vi kigge nærmere på i modulet. Vi ses. Ciao.